باكت شيب مروان. لا مش كيس كان ليه فيلم لاين ستريم سالي جليس تشات. Selvfølgelig kan jeg finde den. Selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig. Det er jo bare lige dernede. Så gør jeg sådan her. Jeg kan læse den nu. Har du fået din PS3? Nej, desværre, det blev ikke til noget alligevel. Det er jeg ked at sige. Det blev sgu ikke til noget alligevel. Det er sgu ked at sige. Det blev ikke til noget alligevel. Men jeg vil sgu da gerne have den. Det er jeg sgu ked af.
Hvor fanden, mand, de kommer sgu overalt, mand. Det skal ikke passe. Kører rundt her, gik. Hvad fanden? Nej, jeg vidste, jeg skulle ikke der. Oh, det er sådan en fucking sniper. Nemt.
Fuck, sker der for, at man ikke kan komme derover? Hvor er det? Og hvad så? Hvad så? Det er ikke så wow. Bare der gemmer dig. Jamen det er sgu dejligt, du lige vil kigge forbi. Chicksene. Hvor lang tid streamer du? Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg streamer. Hvad hedder det? Frederik, nej, det gør jeg ikke. Det regner jeg i hvert fald ikke med, fordi at jeg regner ikke med, at vi skal lave noget, så jeg ved ikke, hvorfor jeg skal tage tasken. Og nej, du får ikke mod. Jamen, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg streamer i. Jeg regner ikke med, men vi kan lige skrue sved her senere, jo. Hvad er det, du her skal? Oh shit. Oh shit, oh shit. Det skal jeg ikke lige slå. Ja. Nej, hvad fuck? Hvad så, Victor? Hvad fuck, man? Ja. Yeah. Der røg de døre af for nu. Det er i hvert fald helt sikkert. Jok. Hold lige bare over. Ah, der skulle da i fucking lille arme. Du er en autist, eller hvad siger du?
det fik jeg også at vide i dag, jeg var. Åh, oh, nemt sparket, mand. I think I found something. What do you see? Ancient artifacts, highly technological in nature. Parchment. Looks like Hebrew. I think the Nazis. Oh fuck, jeg er der bare mange her. Bare nak. Nå, det var det. Prøv det igen. Hashtag nemt. Hvad er det egentlig, jeg skal? Okay, nej. Jamen, en anden vej ud. Lad os lige her. Nemt. Den der op kan den ikke smadre, tror jeg. Hvad fanden er det der lort der? Når man skal brænde den op, eller hvad? Nej, det er jo ikke. Det er med, at tyskerne vandt 2. verdenskrig, og så nu er du så en engelsk soldat, og du skal så, ja, det ved jeg, det er svært at forklare. Det ville være meget nemmere, hvis du lige var der fra starten af. For eksempel der kan du så se det nu for tyskerne, men nu skal jeg bare finde vej ud herindefra lige nu. Og det er jeg ikke så god til. Som du nok kan forstå. Jeg har det lidt som om, jeg skal derop på en eller anden måde. Hvordan? Det ved jeg ikke. Og der er sgu sådan en sættens ting om. Det kan også være, at der er sådan en ting, jeg skal brænde. Nej, okay. Kan det her brænde? Nej. Oh, var det ikke lige, når du blinker her? Hvor fanden var det, jeg fandt den sti? Nu kan jeg jo slet ikke finde rundt, men fordi det hele ligner hinanden. Jeg har det altså som om, man skal... Okay, hvis vi kigger, sådan, så ved vi cirka, hvor det er, vi skal ned. Hvad? Gotta be a way in there.
Den her kan jeg sgu ikke smelte igennem, kan den? Nej, det kunne den ikke. Okay, nemt nok. Nu skal vi bare lige finde vejen op igen. Som så var der. Jeg er Diesel, 11 år. Nemt, nemt, nemt. Sådan der, så starter vi bare igen. Se. Fuck, den er jo syg, den her. Og nu får vi den, eller hvad? Hvor nemt, mand. Den her, den kan jo ikke skære den her. Åh, fuck, så fed! Åh! Nu er det, boys. Er det der, vi skal? Nej, det var så ikke det, vi skulle. Jeg tror lige, jeg har fundet den måde, vi skulle gøre det på. Men det var det så ikke. Jeg tror måske, man skal skyde dem her. Den røg altså bare væk, så, men det er helt fint. Nej, jeg vil have med kniv. Det vidste jeg da godt lige. Men. Hvad var det? Det var den, jeg kunne trykke firkant på. Og jeg gider ikke, hvad jeg skal komme op. Oh, fuck.
der er sådan noget rimelig på spanden lige nu. De har kæmpe fucking robotter også, er der. Jeg bliver bare her. Hvad er det her? Åh, okay, nu forstår jeg. Åh, okay. Jeg ved ikke bare, om vi skal gå i hardcore, og bare løbe ned og få smadret med to shotguns.
at få lov til at kravle op. Først, der er jo ikke nogen måde, man kan smadre den derpå. Det er nogle mulige små, de våben, man har.
Okay. Hvis vi går lige til den her. Hvis jeg lige vil have den her plads. Jeg har ikke nogen våben tilbage nu. Thank you.
my hero. How did you survive? William, I could use your help. Could you come over? I found some interesting leads. This parchment describes... You need keys. Why are you so close? You're seeing your shadows overspreading my fingers. Looked for the concrete sample? I've seen some mold over there where they keep the aircraft. I know, but the equation made sense yesterday. I saw it with such clarity. Meaningless. Must find it again. Hvad så? Jeg går og leder efter nogle ting til en eller anden kont. Fuck nej, jeg kommer ikke til at spille BO3. Det er das nicht. Kein einziges Kabel, alles ist glatt und aufgeräumt. Was ist das in den Himmel? There's a batch of mold. Need a circular saw to cut a sample. Have me some power tools nearby. Auch gefragt. Quite a fall there, Mr. Big Cheese. You're in the sewer system now. You will find your way back here if you have a look around, yeah? All right, Klaus. There are two girls. This assessment is...
Fordi så skal jeg til at slukke min stream og tænde igen, og det gider jeg ikke til. Jeg har fundet nye versioner af den der gun, der kan ja, den der kan skære igennem ting, den har fundet nye versioner. Hey Juliane. Lang tid siden. Jeg går over og hopper ned, men så er det vel ikke. Hvordan? Der er lyd på min stream. Jeg spiller Wolfenstein. Wolfenstein The New Order, faktisk. Er det hele rigtigt?
are you doing? Science project. Are you scaring Max? Sorry, pal. Didn't know he'd flip out like that. That his son? No. Though, kind of. I don't know. So not his son. Used to be Klaus had a son, born during the war, a miracle, he called it. They had tried for years to have a child, him and his wife. Maybe check on Max, see if he's okay. Lost toy. Well, I found you. Nu skal jeg bare i gang igen, mand. Det er sgu kedeligt bare lidt rundt sådan. Ej, måske skulle jeg alligevel op og kigge på, om der er til ham der først. Thank you, William. Give me some time to analyze this. I think I'm onto something. Gum. It's good. Chat. Nej, jeg er ikke Instagram, men jeg er Snapchat. Hende der kan jeg godt huske. Hvorfor fanden er det? Tough me, friend, clear to accept. It gets no easier on me. Now I can remember Nymir how many weeks long, months maybe. Find a way to distract the guards. They're watching you closely. Who are you? I'm in the same block as her. You sure? She's not dead. Oh, God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself. Okay.
wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Na ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Warum denn nicht? Aufgemerkt, Gefangene! Die Fabrik ist fertig geschlossen. Kehrt sofort in eure Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blazkowicz. Be safe out there. Safe. Lehnt ihr zurück in die Pause? You have you seen my daughter? Seth Roth? Look at this Shimshin. So much muscle, a physique, what for combat? You Seth Roth? I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? Doth you should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. You're here to rescue? This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, get away, Shimshin. Don't waste your time. I swore not to. Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt.
Ja, hallo? Hallo? Was ist ab? Ja, hallo? So, ich hab Walzen. Und auf vorne? Auf vorne. Nein. Ich glaube, die ist gesagt, das glaube ich, das Bild ist. Kommen wir gleich machen. Det er jo der, hvor det er 9. klasse den sidste skoledag. Der skal jeg nok være klar til at løbe lidt. Så... Det bliver sgu hyggeligt nok. Yes. Ja. Ja. Det kommer ind på hver dag, det lige er. Nu her, eller hvad? Hvad han snakker om, sådan... Nu er jeg jo mega god til sådan noget der, så jeg ved ikke lige... Nå, men det tror jeg vel godt. Det tror jeg da godt, jeg kan. Ja. Men ja, det tror jeg godt. Fordi jeg ved jo bare, hvis han bliver sådan, hvis han ikke gider høre efter det, så ringer jeg bare til dig. Ja. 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 Gate inside block 6 where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. To be in here somewhere. Du, ich zerquetsch deinen Kopf. Thank you.
Sådan der, så er tilbage.
yourself in the camp. Open the garage door, steal a vehicle, and crash through the gate. Let's go.
compliments, but I might have underestimated the usefulness of your ape-like physique, Mr. Blazkowicz. That you should. Tell me, what is it? Das Yichud is an ancient mystical society. For millennia, we have operated with utmost secrecy. Now, what do you do? Do you pray? Oh, nu må jeg ikke streame mere. Nu skal jeg bare slappe af. Så, vi ses. Og I må have det rimelig godt, så ses.